Når folk kommer ind i sådan et studie her, så er de dansere. Vi danser alle sammen. Der er ikke nogen patienter i den forstand. Og hele koncentrationen, den går på bevægelsen, på musikken, på det landskab eller den karakter, vi arbejder med. Og det gør, at hele fokus er på det. Og så... Ja, så sker der nogle helt andre ting. Altså, der er mange neurologer, der er meget interesseret i det her, fordi man kan måle på, at der sker de her forbedringer. Men det er meget vigtigt at sige, at det ikke er nogen kur mod sygdommen, men det er med til at for det første give en større livskvalitet og et meget skønt fællesskab. Og så er der som sagt de her forbedringer på balance og koordinering og fleksibilitet og hukommelse. Et meget vidunderligt koncept, man har udviklet i Brooklyn i 2001 i en moderne dansekompagni, som er specielt med henblik på folk, der lever med en Parkinson-diagnose. Og det er ud fra den præmis, at professionelle dansere er en form for bevægelseseksperter, og derfor vil være super, super egnet til at arbejde med mennesker, der har den diagnose, fordi man er jo lidt ligesom fanget i sin egen krop, og de bevægelser, vi normalt tager som en selvfølge med at løfte en kop kaffe eller noget andet, det er lige pludselig ikke en selvfølge mere. Men i det øjeblik, at man sætter bevægelserne ind i en helt anden kontekst og bruger musikken, som vi jo gør hele tiden som dansere, så sker der noget helt andet. Det åbner for nogle helt andre kanaler. Så det er med til at forbedre folks balance, koordinering, fleksibilitet og hukommelse, da vi arbejder også med små koreografiske forløb, som vi trækker på hele det repertoire, man nu har brugt blandt andet. Og det vil sige, at de kognitive strategier, vi som dansere bruger til at lære koreografier, det bliver også en del af det her, samtidig med, at man aktiverer forestillingsevnen. Narrative element er meget væsentligt i det her, sådan at man i sin instruktion ikke for eksempel siger, nu tager vi fire rul med skulderen med højre og fire med venstre osv., men nu kigger skulderen så måske hele vejen rundt i lokalet. Jeg hedder Mette Ida Kirk, og jeg har været danserinde hele mit liv. Professionel solodanserinde på Det Kongelige Teater igennem rigtig, rigtig mange år. Jeg har stort set danset det meste i både det klassiske og det moderne repertoire.